den syre gane, når dine sanser, når maden smager af meget mere, så skal du tænke dig om. Fødevarer bliver pumpet op med den gift, som der laves numre med, snyder dig for den ægte mad og den sunde virkelighed. Når der er en i dit og dat, så ved jeg ganske sikkert, at de alle hver og en kan give mig store min. I numre i min mad, ja, jeg kan dem næsten alle uden ad. De gør min røv blive tør, og den kører som aldrig før. Alle farverne, som vi godt kan lide, er den falske kulør, som væltes i, og vi vendes til helt at glemme, hvordan det burde se ud. Maden smager af meget mere, ja, selv aromaen eksploderer. Udløbsdatoen kan forlænges, så varen aldrig forgår. Får jeg en med farver i, så får jeg alt for meget energi. Så hæver mine tær, og min adfærd, den bliver sær. De siger, der ikke gift i, men hvorfor? Hvor får jeg så min allergi i nummer amok? Nu det nok. Jeg har fået nok. Usund er min krop af de stoffer, som pepper maden op. De kan ærligt tale alle rand og hop, for nu siger jeg stop. Det, som jeg kan lide, er økologi. Rene varer giver kroppen harmoni. Jeg vil fodre min krop med ægte mad, så min mave bliver glad. Når der er en i dit og dat, så ved jeg ganske sikkert, at de alle hver og en kan give mig store men. I nummer i min mad, ja, jeg kan dem næsten alle uden ad. De gør min røv bliver tør, og den kører som aldrig før. Får jeg en med farver i, så får jeg alt for meget energi. Så hæver mine tær, og min adfærd, den bliver sær. De siger, der ikke gift i, men hvorfor får jeg så min allergi? I nummer amok.